Den nemmeste måde, du kan få mere ud af dit indhold på LinkedIn, det er simpelthen bare at poste det igen. Og her mener jeg simpelthen bare at poste det samme oplæg en gang til. Du behøver ikke engang at ændre det. Hvis du gør det, så kan du ændre måske hooket, eller du kan lægge et nyt billede på, men du kan sagtens bare lægge det op igen. Det svarer lidt til, at en kok han laver en super god ret derhjemme eller på restauranten, og så folk elsker den, og så laver han den aldrig igen. Det vil han jo altid gøre, altså han vil jo altid servere den igen og igen og igen, hvis folk godt kan lide den. Og det samme skal du bare gøre med dine opslag. Måske bare tage dine bedste opslag og lægge dem op 3 måneder senere, fordi det der sker, det er, at du får nye følgere hele tiden. De har ikke set det førhen. Det er også sjældent alle dine følgere, der ser dine indlæg, altså alle dine indlæg, så derfor så kan det være, at der er nogen, der misser den. Og det tredje er, hvis det er et godt indlæg, så kan det være, at det faktisk bare er fedt for folk at få det reminded, fordi man glemmer jo de indlæg, man ser hele tiden. Så på den her måde, så kan du faktisk virkelig få meget mere reach ud af de opslag, du jo bruger så lang tid på at skrive. Og dem, der rent faktisk performer, dem kan du bare lægge op igen, og så får du typisk samme respons. Måske nogle gange endda flere, fordi du har fået flere følgere osv. Det er et meget simpelt tip, og et tip, der er rigtig, rigtig effektivt, og virkelig et tip, der ikke er mange, der følger. Så prøv det, før din konkurrent gør det.